fucking møgsvin! Nå, okay. Ja, Ann, du er meteorolog. Vil du fortælle? Okay. Situationen er den, at der er ikke så grænsmål, fordi der er pålandsvind nu. Meget jeg kan se alle væk i meget stærkt tempo, for ligesom at komme væk fra den her vind. Det minder mig lidt om sådan en eller anden folkeflygtningvandring-agtig ting. Og se, min kæreste, han skrider bare fra mig. Ja, det er bare fordi vinden, den sanden, den bare Hold af med spytkanten. Hold af med spytkanten. Så du? Nej, det gjorde du ikke. Okay, Det var fordi, der var så hurtigt der. Jeg tror ikke, man kan høre det skid, når det kommer ind. Så godt. Så der er fucking møgsvin. Jeg kan godt se, der er så meget, jeg kan se. Der er så stærkt. Det blæser bare fucking meget. Jeg vil lige være, vi kan tage bil. Skal jeg holde af hånden? Ja, dag. Nice. Jeg elsker sådan noget. Der kommer nogen, der går i modvind. Det er sejt. Dirty. Det er godt. Ja. Og der. Ja. Jeg stod efter meget sejt. Wow. På hop, når du kommer mistet. Hop. Ej, der var ikke noget der. 1, 2, 3, hop. Ej. Se busken. Jeg føler mig lille, fordi min hånd halker opad.